være sammen med ham? Mine venner. Når jeg er sammen med mine venner og familie. Når jeg har det sjovt. At være sammen med mine venner. Og min kæreste, og det gør min hund, og det gør i det hele taget hele mit liv. Jeg er rigtig glad for mit liv. Og Jeg kan se, når mine børn trives og har det godt. Og jeg kan se, at børnene i skole trives. Det gør mig. Altså, både fodbold og Ja, fodbold er okay. Det gør mig lykkelig at spille fodbold og være sammen med mine venner og familie. For at vide, at ens bedste ven rigtig godt kan lide en, og man har nogen at være sammen med. Det gør kærlighed og familie og venner. Jamen det gør livet generelt, og det at være sammen med min familie og mine børn, og det at have et arbejde, som jeg er glad for at komme på. Det gør mig lykkelig med min familie og venner og min sport. Min familie og så mine venner og At være sammen med mine venner og have det sjovt. At man skal i skole og ikke blive drillet. det gør mig rigtig lykkelig at være sammen med min familie, fordi den elsker jeg rigtig højt, og det gør mig lykkelig, når jeg får noget ros, fordi jeg går ret meget op i, hvad andre også synes om mig. Bare sådan stille og rolige ting at være sammen med en god pige. Familielejende venner, og så er der nogle ting,